Ja, velkommen til legekammeraterne. Dagen før dagen, før dagen, du ved. Du ved. Når I ser det her, så i morgen, så er det den 1. december. Du har tur på kalenderen. Jamen det er fordi, jeg tænkte på, om jeg skulle have mit julekostyme på i dag. Bare lige Robert, han skal ind på kalenderen lige at tjekke. Men ja, tirsdag næste uge er den 1. december. Jamen det kommer ud søndag. Ja, så dagen efter. Dagen. Det er dagen før dagen, for dagen, du ved. Der kommer jo to afsnit i dag. Der er også et andet afsnit. Der kommer faktisk to afsnit i dag. Ja. Nej, ja, det gør der faktisk, ja. Men kommer det her ved middagstid, og det er der om aftenen, eller omvendt? Kom ud samtidig, tænker jeg. Stay tuned on the channel. Eller så har jeg set det. Den information kan I så ikke bruge til så meget. Robert, han har købt juleblomst. Jeg har faktisk også julestemning med. Altså, det er som om, der mangler noget, drenge. Hvad har du med i dag? Hvad har det for noget, du har med der? Hvad mangler? Nå, ja. Ja, vi har sgu da glemt at åbne øl. Vi ser for satan, vi skal sgu da lige holde dig. Vi åbner håndgranaten. Håndgranater. Jeg er bil i dag. Jeg er flyvende. Jeg har en privat pilot med helikopter. For helvede, det smager godt. Hvad har du med? Smager mere. Da, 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 da. Lille mor, hun har været i gang i det lille julenisse køkken. Julenisse køkken. Okay. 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 Hold da, har vi en hver? Hold da. Åh, det er krisis. Lad os se. Hvad har vi i den der? Lille slag. Karameller. Caramels. Brunkagen. Das Braunkuchen. Og det er faktisk min egen opskrift, som I kan høre på vores adventsafsnit. Det er med tørre lakridspulver og tranebær. Hva? Mande. Ja. Hey, Gur. Og hun er så... Vil du godt bruge et andet afsnit der? Hun ved nemlig, at jeg ikke gider småkager. Hva? Men brunkager, det kan jeg godt spise, hvis det er min egen opskrift. Kæftig god. Så vågner jeg derefter min lur, så dufter det sådan af brunkager, så hun kraftedeme med stjålet min opskrift nede ved Fuf. Den stod i... Hvor skal du hen? Der er masser. Den stod i Fufs bog under chefs brunkager, så den tog jeg bare den opskrift. Ja. Hvorfor ikke? Jeg går lige med. Den er tynd, den her. Ser hun også i går. Juleskum. Det lyder sådan eller andet helt andet. Det dufter bare giftigt på den helt rigtige måde. Ej! Ej, nu julehygger vi. Okay, det er bare, det kunne ikke være mere syntetisk. Hvad har du med, Chris? Jeg har sådan et, kan du lige præsentere den? Jeg vil gerne præsentere. Præsentere hvad? Der er jo sket det, som mange ved, at vores gode ven, musikproducer og international DJ, Robert Schneider, har fået 100.000 streams på hans solisnummer, som min drenge har fået lov at være en lille del af. Og når man får 100.000 streams, så får man en guldplade. Som er blevet lavet. Ja, det siges, der bliver taget et tættere billede, som kommer op, så I lige kan se det. Kommer billedet lige her. Ja, der er edderdunken lagt meget arbejde i det her. Men jeg vil som gerne som formand for legekammeraterne, fordi det er jeg, fordi det er mig. Så vil jeg gerne overrække dig den her. Ja. Det er for os alle tre. Ja. Og kæft, hvor er I kreativ. Ja. Kæft, hvor er det vildt. Tænker, nu når du ikke sælger nogen plader, så må vi jo fejre, når vi kigger på din musik. Altså, der står simpelthen Robert Schneider, Solis, Schneider Records, 100.000 afspilninger. Kæft, hvor er det fedt. Ja. Men lad os lige se, det er jo ikke 100.000 afspilninger. Ej, hvor mange er vi oppe på, Tobes? Jamen, skal vi lige have den seneste update for dagen, her? Du ved. Skal vi lige have den seneste update? Hvor skal den være? Den skal der have oppe med, hvis du. Skal vi have trummevivl, så? Det 111.729. Ej, det er næsten 100.000. Nej, det er næsten. Det er 10.000 mere end sidst. Jeg krydser lidt ondt i hovedet. Ja, jeg har meget ondt i hovedet. Det var sgu da meget. Er det ikke 10.000 det, mere? Det er det, jeg siger. Det rykker max. Vi var lige over 100 sidst. Nej, det er fandme nok godt. Det skal, lidt, skal vi op på 1.500, inden at der kommer en smagsprøve af horn? Nej, det har vi jo lavet. Det laver vi 1.000, eller 100.000, men... Det kan være, at det bliver en lille julegave. En lille julegave. Vi skal lige vide det, for det skal ikke gå for stærkt. Eller det må du også gerne, men vi skal bare lige vide det på forhånd, så vi skal ud og finde det der platinum spraymaling, så vi kan lave det næste. Det er jo ikke sjovt, hvis du gør det igen, Chris. Nej, okay. Det er bare roligt, gør jeg heller ikke. Det var faktisk heller ikke sjovt, du pakkede den ud. Det var faktisk været sjovere, chefen overrakte den, og Robert pakkede den ud. Jeg vil gerne sige, at... jeg er fucking ligeglad, jeg synes det er fedt. Min medvirkning i det her, det var, at Chris han kom med idéen, så sagde, at jeg betaler gerne.
Så har jeg faktisk været i går siden, og jeg har heller ikke betalt. Det er der ikke nogen, der... Jeg vil sige, det er Chris' idé at fortjene sig, men jeg ved, at der er blevet printet ved et data. Tobias Goldberg. Jeg har designet guldskiltet for noget. Ja, er det det, du brugte som undskyldning? Du skulle have noget til din morfar og se et eller andet fødselsdag, hvis du skulle have printet noget? Ja. Ja, okay. Og det er jo klar, hvor svært det er at få fat i dit logo. Og hvis du synes, det er klippet skævt eller et eller andet, så er det Chris og hans store hænder, der ikke kan styre sangst. Det er meget, der er skævt. Det er svært at få dit logo i god kvalitet, som man printer ud. Hvor fanden må du finde det hen? Det ved jeg sgu da ikke. Nej, lige præcis. For du kan ikke printe, du kan ikke tage noget screenshot fra Spotify, skal jeg lige helt tage at sige. Hvorfor kan du ikke på en computer, kan du det godt? Jamen, det er ikke så god kvalitet. Nå. Lillemor, hun har regnet den ud med det samme sådan. Er Chris og Tobes ude ved Robert nu? Ja. Men så ved de jo, at Chris og Tobes har været sammen, inden de skulle ud til showet. Ja. Men så kan du godt regne ud, at de har lavet et eller andet sammen. Ej, ikke Robert, han regnede ikke ud. Og det gjorde jeg slet ikke. Jo, de skulle ud at spise, og så fik jeg en stat, de ud at spise og tænkte. Altså, jeg blev mistænksom, da de sagde, om jeg ville med ud at spise, og sådan. Er I okay? Ja, hvorfor? Hvad laver I? Altså? Hvorfor? Storbjørn plejer at sove nu. Altså. Det var sådan, må vi komme ud lidt før? Ja. Hvorfor? Vi sad bare hjemme hos mig, så havde vi ikke noget at lave. Bare sådan, nå, det var så, vi skrev sådan, hvad så er det sjov nu, eller? Har vi noget lige at få en whops? Ja, så tænker jeg, tager lyd på. Ej, det ligner også en whops. Det er også bare sådan, at... Jamen, det er tak for det, lille mor. Ja, det er smukt. Tak for lille mor. Du har fået en guldplade. Tak, fordi du er stadig chefs opskrift. Jamen, jeg undrer mig også sådan lidt over, at... Jamen, Tops var klar på at ud at spise, sådan... Tops har ikke svaret herinde, så hvordan fuck ved du det fra? Meget Tops snakker meget. Ja. Den er god. Ej, jeg er glad for den her. Okay. Jeg håber, den holder lidt længere end den fra kontor. Altså, jeg synes bare, at det var på tide, du fik sådan en. Ja. Ja. Og forresten, Robert, du har også været med til den. Du har faktisk doneret CD'en. Hvad er det, du spurgte mig? Ja, Robert, har ikke nogen brændte CD'er, som jeg ikke bruger længere? Jo, jeg har. Jeg skal lige bruge to, så lige brænde nogen. Jeg skal lige brænde noget musik til min farfar. Til min farfar? Det er ikke andet Paul Rickard og noget. Noget fisk. Ja, når du smager det, smule. Hvad fanden? Fiskeekspressen. Fiskeekspressen. Det er også længe siden. Det er jo lige et stykke tid siden. Ja, ja. Så havde du regnet med, at jeg fik 100.000. Er det dig, der lytter til det? Jamen, vi var allerede færdig. I gang med det. Hvis du ser sidste afsnit, hvor vi får at vide, at Solis nummer det er over 100.000, der slår Kristi slidere i bordet. Han ville have givet den inden. Altså, den er lige blevet færdigfabrikeret her i aften. Ja. Jamen, det er flot. Der blev alle, all the pieces was put together. Ja. Og det ser ud som om, at de er blevet klippet af en eller anden, der har downs. Altså, ja. Det er ikke det mest lige. Jeg er ligeglad. Det er flot, det er flot. Den passer lige op i studiet. Ja. Det er fandme den bedste gave, der er kommet her i coronatiden. Snyder Records. Det er fedt. Ja. Det er fedt. Skål. Tak. Ja, skål på det. Jeg spurgte Chris, om han vidste, hvad dit pladeselskab hed, så siger jeg, nej, sagde han. Så godt, så kalder det bare Snyder Records. Jeg tænker, jeg prøver lige at slå det op ind på det der internet. Der står ikke noget. Jo, så der er vi sådan og råber sådan, og så skulle jeg finde ud af det, så kommer man til at afspille et nummer, og så råber sådan, hvad var det? Jamen, jeg ved, er du blevet delt, eller hvad? Ja, jeg ved at dele den. Ja. Ja, men altså, Koda, man kan godt, der er altså andre end jer, der kan finde ud af sådan noget der, ikke også? Bare lige så I ved det. Jeg tror heller ikke, det er Koda, der gør det for at være helt ærlig. Næste gang, så uddeler vi kaffepriser. Eller IFP, eller hvad det hedder. Så man kan købe de der sådan... Det er sådan nogle junkie nogen. Men vi har Wee Peter, der har svaret en hel eller skrevet en hel masse. White Pete, prøv at høre. Stemmer vi ikke alle sammen på, at når det der nye udstyr kommer, som vi har bestilt, så er Wee Peter den første? Ja, han er den første, der kommer ind. Det er da klart, ikke længe. Det må være... Ja, så ikke næste, så næste igen måske. Jeg ved ikke, hvornår. Jeg ved da, at vi har bestilt en ny... Det er på vej. Ja, vi har bestilt en ny mixer og en ny mikrofon og alt muligt. Ja. Så godt går det her på legekammeraterne. Mm. Vi tjener kassen. Wow. Vi har råd til at lave guldplader. Går det bedre end de der bøsser måske? Der. Jamen altså, og vi er kommet med vores første seje thumbnail, som Robert har produceret. Ja. Hvor Cook og Snyder, de er afbildet. Prøv, jeg tror, det giver meget mere. Jeg ved ikke. Og kunne I lide med link? Jeg synes, det var fint. Det var meget skønt, at jeg lige blev klodt af, som egentlig skulle have pakket. Ja, altså. Så peger jeg bare op lige over hovedet på mig selv. Produktionsværdien er i top. Jeg har jo en god thumbnail til, når White Pete, til den White Pete, han skal være med i. nej. Jeg har chef op, skal jeg høre. White Pete på besøg. White Pete på besøg. Filmen er White Pete i kælderen.
Han giver i hvert fald svar på, hvad han gerne vil have masterclass på. Nå, jamen lad os høre. Det er, at han vil rigtig gerne se, en master, at Chris laver en masterclass, hvordan man spiller basket. Det gør lige så godt, som jeg... 2, 3, 4... 2, 3, 7, 5... Hvad fanden var det, 1, 2, 4, 7... Okay, wow. Vi gør det alle sammen her. Du er den eneste, der gør det. Og jeg har ikke engang set det endnu. Nej. Ja. Jo, men kan jeg sagtens. Fik du svar. Bare op i kurven med... Hun er bare... Du må lave en masterclass. 2 meter 18 stiller jeg vejen for de andre. Bum. Ja. Og så spørger han, chef, leger du stadig med, leger du stadig chef spørgetime? Ja, det gør jeg faktisk. Chef spørgetime. Jamen, det var noget, vi gjorde, inden at gæsterne kom. Så lader vi chef spørgetime. Så kunne alle spørge mig om alt mellem himmel og jord. Primært så var det sådan om mad, men ellers så alt, folk faktisk spørger om alt. Ja, det er lidt mere. Sådan vidderligt alt, altså hvad er meningen med livet, eller hvad er din livret, eller hvad er den fedeste restaurant, du spiser på? Så eleverne, de fik bare lov at spørge mig om alt. Alt det der, man gerne vil vide om sin chef. Så lader vi chef spørge til dem. Så ja, det gør vi stadigvæk nede på Galien. Nice. Men de elever, jeg har nu, de har jo, som vi har snakket om sidste show, de har rigtig mange lektier for. Altså ud over det, de skal lave, så de har nok at se til dem. Men der kommer lidt chef spørge til dem en gang med. Nice. Hvor hyggeligt. Ja, Peter, Hvide Peter var god til at stille spørgsmål, men det kan I jo så sikkert lige forestille. Lige for at blive stemningen op. Nu ved jeg så jo ikke, om jeg tror, vi har haft den her, jeg ved faktisk ikke, men hvad er jeres jul- og nytårstraditioner? Jeg synes, vi skal tage nytårstraditionerne, fordi vi har jo planer om, og snakke om vores juletradition på et andet tidspunkt. Ja, det kommer også. Vi har jo snakket lidt om, at Chris han plejer at få 2 brune sovse. Ja. Og Robert han plejer at få fisk. Ja. Check. Så... Men det kan godt være, vi går lidt mere i dybden i det. Men nytårsaften. Vil du starte, Tobs? Altså i år skal vi holde den sammen igen. Ja. Jamen altså, alle gode gange 3. Men jeg tror, det er pop noget panje om eftermiddagen. Imens vi stadig kan smage noget. Og mandag, så. Det tænkte jeg også. Hvad? Hvad er forskellen på lyttes aften og mandag? Sådan er mandag panje. Sådan er mandag for kuk. Jamen altså, der er jo nogen, der kan poppe panje hver dag, ikke? Yep. Og det er ikke os. Altså, udover ham. Okay. Jamen, altså. Men din tradition, nytårstradition, det er poppe panje. Det er på blandt det tror, er det ikke det, hvad alle folk klokken 12? Jo. Ikke for muslimerne, tror jeg. Jamen, det er jo, der er nogen, der venter indtil klokken 12. Ja, der er også andre jo. Voksne mennesker, der drikker champagne før 12. Mm. Så det er... Som chef, han siger, man skal drikke det gode først, og så skal man drikke noget ligegyldigt sprøjt klokken 12. Fuldstændig rigtigt. Det er det bedste råd, vi kan give i forhold til champagne. Jamen, det er fordi, det er jo 30 stort at drikke en flaske til 4.000, når man er pisse stiv. Men er det din nytårstradition? Tradition? Jeg ved ikke, om jeg sådan decideret har en tradition eller andet, end jeg godt kan lide at være sammen med nogle mennesker, jeg holder af den dag, og skåle det nye år ind, og spise det nye år ind. Bare hygge sig, have det sjovt. Nu skal det lige siges til jer lytter derude. De sidste 3 år har vi samlet os alle undtagen Cook. Fordi det var mig, der lavede maden. For Cook, du har lavet maden, og har rimelig travlt nytårsaften som regel. Så det, traditionen har været, at Tobes, han kommer lidt ned til jer og lige siger hej om eftermiddagen. Ja, yeah. Efter vi har lavet mad. Der er vi 2-tiden, når vi er nede og hente maden, ikke? Ja. Og så har Kuk lavet mad til os, og så plejer vi at mødes, hvad? Mellem, ja, så plejer 10, vi at mødes, plejer, op så plejer vi at mødes ved en 5-6-tiden, så vi kan nå dronningens nytårstale, og så begynder vi lige så stille at gå i gang med at forberede forretten. Ja. Og så plejer vi at sidde op hos Tobias op i... Og de sidste, første 2 år, hvor vi har fået mad nede fra grillen, er der vi aldrig nået at spise desserten. Nej, det er rigtigt. Fordi der er der gået totalt druk og bar i den i stedet for. Så den har vi altid spist nogle dage efter nytår. Det er derfor, formatet bliver lidt anderledes i år. Der skal I jo ned til mig at spise. Forhåbentlig, hvis alt går vel. 10 personer. Max. Spise ned på restaurant. Ja, max. Ned på restaurant. Så forhåbentlig så bliver det lidt andet format. Det har jeg ikke hørt. Nej, men det er fordi Tobes ikke, han ikke går i gang med at invitere endnu. Nå. Jeg afvender stadig om det, vi skal. Så ja, det skal vi. Vi er ikke ved at finde ud af, eller vi er ved at finde ud af, om det er det, vi skal. Ja. Okay. Men det er fordi, normalt så laver vi jo mad ud af huset på Galien til forskellige fester, og så holder vi altid, og det er måske, jeg har sgu ikke nogen tradition med nytår, men det er en ting, jeg rigtig gerne vil, det er arbejde. Altså det er den fedeste dag på året at arbejde på. Helt fordi alle folk er glade, og altså folk er i stemning, og du ved, jamen spiller du på klubben en lørdag, så er folk selvfølgelig i stemning. Spiller du i klubben nytårsaften, så er det noget helt andet. Det er bare noget andet. Mm. Så det er jo nok det eneste, jeg har sådan som tradition, tror jeg, det er, at jeg rigtig godt kan lide at arbejde. Ja. Og det vil jeg også gerne i år. Vi har jo så holder ikke åbent nytårsaften i restauranten, ligesom vi plejer, fordi de gæster, vi havde fuldt booket ud allerede i august eller sådan noget.
Men der er så mange af de bord, som ikke vil deltage, hvis de skal stoppe kl. 22. Ja, det er forstået nok. Ja. Og så har vi egentlig droppet det, men så var lige pludselig et bryllup, der ringede til mig på 9 personer, der sagde, at de skal giftes den 31. og de ville egentlig gerne holde bryllup ned ved os fra kl. 6 til kl. 10. Det må jeg gerne, så, fordi så kunne mig en lille mor selv ordne det. Ja. Og så var det egentlig, at jeg snakkede med Tobes, og jeg snakkede med vores nordjyske ven, og sagde, prøv nu her, kom nu bare ned, og så spis ned med mig. Det er mad, I alligevel har spist. Ja. Og så når klokken den er 10, så kan I gå over i Lighthouse eller et eller andet, og så er det ikke den der samme kaosfest med en masse rod og noget, fordi så... Og vi skal nok få rodet alligevel. Jo, men så er det i det mindste ikke så voldsomt. Nej, lige præcis. Vi skal ikke vaske op efter maden i hvert fald. Nej, og vores nordjyske ven, jamen, han er jo bare klar med det samme, ikke? Og så er jeg glad, og så er vores nordjyske ven glad. Og ja. Tobes forældre skal ikke stå med alt bøvlet, og ja. Lyder det sådan en eneste andre, I skal lige skrabe nogle penge sammen. Ja, det er jo. Hvor mange penge skal vi skrabe sammen? Lidt. For lidt. Kan vi låne noget? Klaus Gren, kan du låne nogle penge? Onkel Gren. Men det tror jeg, det er sådan det eneste, jeg har, det er, ja. Altså, da mine forældre levede, der havde vi nogle illustrationer, altså, som jeg gik meget op i. For eksempel, at min mor, hun skulle skyde en faldskærmsraket af. Åh, det var klasse, de gamle faldskærmsraketer. Ja. Hun skød engang en gammel dame ned, hold kæft, min mor, hun blev ked af det. Den kørte bare lige sådan 10-15 meter op i luften, og så drejede den bare nogle gange. Og på den anden side, jeg gerne så ramte den sådan en dame med gangstativ. Det var ikke så godt. Jeg kan huske nogle gange, når min sådan noget nødfyrværkeri på en fiskekutter, det har jo en udløbsdato. Når de så, der... Ja, så selvom at det godt virker, så skal... Det er pisse ulovligt, fyrer ind i aften. Ja. Men det er bare noget, vi forestiller os, Chris. Ja, men det tog han jo så med hjem og fyrede af til nytårsaften. Nødblus og nødraketter og ja. Pøsselov. Og så altid rigeligt med blå lyn. Rigeligt med blå lyn. Åh ja, blå lyn. Sejlgarnsbomber. Oh. Det er jo fiskeskiberen. Ja, ja. Skulle være altid at knalde på. Det voksede også op med. Så hjemmelavet fyrkeri og... Hæksyn, man kunne knaske i, eller stå tramp på, så de ser bare. Der var rigtig meget af det dengang i Wild Mountain, dengang jeg var bitte, men så var der en, der hed David, kan jeg huske, han sprang to fingre af. Ja, jeg havde også en kammerat, der sprang to fingre, eller bare så, alt kød af to fingre. Så stoppede det ligesom. Ja, så døde det lidt. Ja. Jamen, jeg plejer egentlig så var det ikke så sjovt mere. Jeg plejer egentlig at være ude at spille, men så tænkte jeg for 3 år siden, hey, nu prøver jeg lige at feste med gutterne. Og så er jeg egentlig bare gået ned og bakke siden, så jeg ikke fået job siden der. Som i overhovedet. Så... Og der er også mere tid til at producere musik. Ja. Jamen, du kom, der var noget, der kom op og hilse og få et par shoes'er sidste år. Ja. Jeg var jo stadig ikke ude at spille. Nej. Du har også været i Amsterdam og en mulig... Hamburg? Ja, der var, ja. Jeg har været alle mulige steder, bare ikke været ude at spille. Så det havde jeg håbet på og sat sig lidt på, det var i år. Men det fandt jeg lidt ud af i starten af året. Du kan få lov at styre Spotify, når du kan lide. Til klokken 10. Det glæder jeg mig allerede til. Jamen altså, vi har lagt planen meget, lillemor. Så gør vi det der færdigt der, så sætter vi eleverne til at rydde op, og så tager vi op og fester sammen med jer. Så der er bare 2 ud af de 10 gæster, I kommer med, der desværre bliver nødt til at forlade festen kl. 9:15. Der kommer mig, lillemor. Ja. Det er fint nok. Dig og dig. Adjø. Altså, godt nytår. Altså, ja, fordi vi er jo kun 10 mennesker, ligesom mor Mette, hun siger. Jamen. Vi er kun 10. Vi så bare for at drikke 2 af dem under til middagen. Ja. Det er ikke noget problem. Det burde ikke være svært. Nå, men nej, Christoffersen. Jamen, jeg havde også... Oksen op havde lidt det, som vi snakker om. Det havde jeg også de der... Vi mødtes op hos nogle familievenner og mødtes... På John Holm? Samlede de der små 20-30 mennesker, hvor man holdt lytter sammen. Og så... Jamen, her på det sidste har der været her i Aarhus. Så har der faktisk det, jeg husker mest, det er det med, at vi mødtes op hos Tobias. Som har været bedst. Ja, vi havde også et år op i... Vi havde et år, hvor vi var nede på Centralværkstedet. Ja, sammen med Claus Gren, hvor Claus Gren skulle spille. Ja. Og vi fik det til en god pris, fordi Morten han stadig var bestyrer på Centralværkstedet dengang. Ja, lige præcis. Så der var vi også nede. Det var så også lidt specielt, synes jeg, sådan noget, hvor man skriver os op. Og så er man ligesom sætter et kæmpe selskab, og så kender man måske 3-4 stykker, som man skriver sig op med, og så sidder vi på med måske halvdelen. Vi var så heldige nok, af dem vi kendte, eller mange af dem kendte. Vi fik et helt bord sammen. Ja, så vi havde et bord, vi ligesom kun sad. Vi havde sgu også Morten Esbær med. Ja. Det var, men det var der er mange, altså når vi laver Booker Nytår, så også nede i Horsens, så spørger folk også, om det er fællesbord eller enbord og sådan noget, fordi det er sådan, det er der nogen, der gør. Det er jo blevet meget populært åbenbart. Jeg har også hørt rigtig mange, der gør det. Jeg ved ikke rigtigt, men jeg synes... Det er jo kæmpe nede i Horsens normalt. Ja, okay. Altså, alle butikkerne er fuldt makset ud.
Det er jo en kæmpe, kæmpe ting i Horsens. Men er det en oplevelse, at mange de vælger at holde lukket i år, nytårsaften? Og så lave mad ud af huset? Ja, så er der de dovne, de fastholder det, og så stopper kl. 10 med det. Altså, en af grundene til, Grillin startede med at lave mad, altså i huset, lave nytårsfest, det er fordi mig og Niklas, vi har været til nogle af de her arrangementer på andre restauranter, hvor vi har blivet bedt om at gå kl. 11 og sådan noget, og vi synes simpelthen, det er sådan en flad fornemmelse. Ja. Så vi valgte at gøre det sådan, at vores gæster, de ikke skulle skride. Mm. Så vores fest, den går normalt, arrangementet går fra kl. 18 til 24, det er det, du betaler. Og så efterfølgende, så er restauranten bare åben for dem, der kommer ind og vil have en sus og sådan noget. Ja. Det samme med mad ud af huset, det lavede vi, fordi mange af dem, der laver mad ud af huset, de laver det alt for kompliceret. Så hver eneste år i starten af januar, så hører du altid om de her toprestauranter, hvor folk går og brokker sig over, at kødet det var det ene, og kødet det var det andet, og det var sejt, og isen var smeltet og alt sådan noget. Fordi det bliver overkompliceret. Så vi startede faktisk med at lave det, fordi at vores gæster, de var trætte af, at de ikke kunne få mad ud af huset, fordi det var for overkompliceret. De skulle stå og stege ting, og de skulle stå og lave alt muligt. Mm. Hvor vores, der skal du virkelig bare samle det. Det er ligesom at lege med Lego-klodser, det kan jeg lige så godt sige. Det, men det, er, det var derfor, vi gjorde det. Men der er dejlig nogle af de instruktion. De der store steder, der er som centralværksteder, der kan jeg godt forestille mig, at de laver store fællesbord, og så ligesom gør en sådan lidt halvbal-agtig fest. Jamen, det var det. Det, og det er der mange, der rigtig gerne vil have. Men hvad tid stoppede det, længere vi var stadig ude? Jamen, jeg tror, der var selvfølgelig lige fyrværkeri kl. 12, og så tror jeg lige, det var noget hurtigt kransekage og lidt, og så ud af vagten, ja. Og så smuttede vi ned på Kastens Skjold. Ja, dengang man kunne det. Dengang der var noget, der hed Kastens Skjold. Ja. Der er der så nogen, der har valgt at lave en grim restaurant i stedet for. Bare grill, ikke? Bare grill. Er ikke det, det hedder? Det hedder jo grillen. Jeg hedder det ikke bare grillen nu. Men det er madklubben, der har lavet det. Nej, det er madklubben, grillen. Jamen, det sådan, det du sagde I det, jeg sagde det ikke. Men ikke det hedder? Jo. Super fed restaurant. Ja. Men Hvide Peter, han svarede faktisk på det, vi sagde ud til folk, hvad de gerne vil kendes for. Oh. Og han vil gerne kendes for at have gjort mere folk ops på udnyttet biprodukter fra kendte fødevarer og luksusvarer. Hold op. Ja. Kan du forklare og uddybe det lidt mere ved det? Ja, faktisk så havde jeg nogle gæster i lørdags, der havde været spise for White Pete ude i Ebeltoft. Ja. Hvor han havde lavet en ret med stør. Mm. Så forfærdelig oplevelse, sagde de. Men, men ideen Pete egentlig har, det er at sætte mere fokus på at bruge ting, som man normalvis ikke bruger i madlavning. Og okay. Stør bruger du ikke, fordi at det er så fed en fisk, og smager helvede til. Ja. Det gjorde det så også, det han lavede til de gæster, åbenbart. Ellers var de nu meget godt tilfredse. Men de kunne godt lide ideen med retten. Ja. Det var to par, der var nede at spise på Galil. Hvor de fik kaviar-tasting, og så snakkede vi netop om det der med, at man ikke rigtig bruger støren. Og sagde, de har faktisk lige fået stør. Ja. Nå, og så snakkede vi lidt om det. Men jeg tror, at det han mener, det der med måske at være lidt... Han vil måske gerne være frontrunner på at bruge de der ting, som folk bare smider ud. Okay. Som for eksempel torsken, som jo er, eller undskyld, støren, som er en fisk, der ikke rigtig bliver brugt til at spise. Altså det bliver brugt til minkfoder. Ja, men det gør det jo så ikke længere. Nej, det bliver brugt til supper nede i Asien og sådan noget, når det er tørret og sådan noget, fordi det smager simpelthen afskyeligt. Ja, okay. Men det, var ikke men noget, det der er meget fedt, meget fedt ting, at være kendt redde, eller? Ja, da. Hvad siger du? Det er ikke noget rigeligt med fløde og smør, det kan redde. Jo, det kan det jo, men altså... Men så bliver det bare alt for fedt. Nej, altså, jeg tror, altså, det er bare noget crap. Lad være med at lave mad med stør. Men det synes jeg også laks af, og det elsker folk jo så. Det er jo ikke, fordi det, jeg siger, er fuldstændig rigtigt. Og jeg synes, at det er prisværdigt at prøve at få noget frem, som folk altså, ikke bruger. Det er modigt. Ja. Fedt. Det har jeg respekt for. Jeg kan godt lide et stykke røde laks på en ristet franskbrød eller toastbrød med... Dild ovenpå. Dild og alt det her, men sådan decideret grill et eller andet stykke laks. Det synes jeg... Hvad med laks og... Det ved jeg ikke. Hvis jeg skulle have noget laks på grillen, så skulle det i hvert fald være en vild laks, ikke det her opdrættet... Nej, men altså, det er jo smag og behag det hele, ikke? Altså, man kan jo sige, jeg er sikker på, at et stykke ristet brød med røde laks og dild og sådan, det er sikkert er lækkert. Ja. I min verden er det bare ikke lækre end løbosteg, æg, hamburg, ost. Altså på samme mad, Nej, men 600.000 andre ting, jeg vil tage for det. Det er nok bare lige holde op. Men det er jo smag og behag. Det var sgu da en højbelagt en, den er. Er du så sådan en, der spiser løbosteg med, er det remoulade, der nogen, der gør? Hvad snakker du om? Hvad du prøver at sige? Prøv at sætte ordene i en rigtig rækkefølge. Er der ikke nogen, der spiser... Om man spiser løbosteg med remoulade? Der er nogen, der spiser... Der er sådan mærkeligt... Nej,
Der er sådan en speciel... Jeg kan ikke klare dem, der putter remoulade og mayonnaise oven på løbestegen. Det er simpelthen for mærkeligt. Jeg har godt hørt det. Det har jeg hørt. Jo, jeg har også prøvet det. Jeg har set det. Jeg har set folk gøre det, men jeg synes ikke, det passer sammen. Eller rubeder. Ja, det er godt. Eller friskhakket løg. Eller agurk. Der er fire ting. Agurk, rubeder, bacon og campingnosser. Det er de fire eneste. Champignoner. Varme champignoner. Eller et lille saltet kød, og så lidt sky. Dyrlands natmag. Slår ikke de 44. Ej, det er mere simpelt. Det holdt en simpelt, det var ret. Altså for mig, jeg er en agurkemand. Det er også godt. Agurk eller rubede, det er også mig. Løg, det kan jeg også godt lide. Ja, men løg er bare godt på alt. Løg, det er bare fantastisk. Sådan en gang, sådan en ordentlig rullepøls. En ordentlig rullepøls. Og så med løg, lidt ekstra salt, lidt ekstra peber. Jeg sidder her og tuder helt, men det er mere, fordi man får, når man hakker. Jeg tør engang tænke på, hvor ond en spejlpølse, du kunne få produceret et eller andet sted. Har I aldrig hørt den historie, YouTube? Det var jo den måde, jeg fik lov til at gifte mig med lillemor på. Fik hun lige spejlpølsen? Nej. Smuglede jo en rullepølse ind i Spanien. Ja. Nå. I Spanien? Ja. Var det ikke der, vi var, lillemor? Mallorca? Er det ikke Spanien? Mallorca! Jeg tror ikke, hun kan svare lige nu. Jo, hun lytter. Det var første gang, hvor du sådan var på en rigtig charterferie. Det er den, vi snakker om. Det er den første ferie nogensinde, ja. Jeg var afsted i 4 dage. Men Rafaleo. Og det var simpelthen, der havde jeg lavet en rullepølse. Faktisk sammen med Hvide Peter, ude på hotellet. Jeg havde øvet mig i 4 måneder for at lave en helt rigtig rullepølse. Og så smuglede jeg den simpelthen med i bagagen. Det var sådan noget, fordi bagagen, vi skulle være på sådan et hotel, hvor vi selv havde lejlighed. Mig og lillemor havde en lejlighed. Og så svigerfar og familien havde lejlighed, og så skulle vi mødes i den lejlighed og spise morgenmad hver dag. Og inden vi tog afsted, jeg har aldrig prøvet det der, så spurgte jeg, hvad er der at spise dernede? Så man kan altid købe brød og ost og sådan noget, men de har ikke rigtig kød på læg. Og svigerfar er en gammel slagter. Så tænkte svigersønnen, det er nu, jeg tager ham på sengen. Så jeg har lavet en rullepølse og smuglet med ind i tasken. Også hun lillemor, hun vidste det. Og så ind i køleskabet, der kom ned, og så om morgenen, så afleverede han så til svigerfar, så stod der så ovenpå svigerfars rullepølse, må jeg gifte mig med din datter. Sådan. Og så sagde han, det må vi jo se, når jeg har smagt den. Og så sagde han, det må jeg gøre. Fedt. Men det er lidt sjovt, du nævner det der med at tage mad med det. Min stedfars mor, Birgit, som har altid været som min nummer to bedste mor for mig. Hver gang der var et år, hvor vi var på Gran Canaria, der var hun altså i tasken smuglet hjemmelavet frikadeller og hjemmelavet leverpostej. Og hjemmelavet rullepølse. Og rugbrød med i bagagen, for det skulle være sådan, at man kunne få en rugbrød, hvis man lige var småsulten. Det var bare guld. En god ting, der også er smule ud, det er remoulade. Det findes ikke andre steder. Eller saltlakrids. Ja, saltlakrids gør han. Og brunkager. Altså sådan en... Kukkes brunkager. Det har vi også snakket om før. Sådan en iskold... Tør trænebær, og så lidt lakridspulver. Ikke meget, bare lige lidt. Du kan godt lukke den lakridspulver, men du kan ikke smage det. Bare lige lidt sexy. Du lader ene det, ja. Sådan en iskold frikadelle for køleskabet, det er også altid godt. Hånddel, ja. Nej, det er også godt. Nå, sidste spørgsmål, han har. Godt spørgsmål, right to the Petey. Men ikke lege mere med støren, Pete. Ikke mere stør. Jo, nu har du gjort det, Pete. Videre. Ja, kom videre i dit liv. Lad os starte en bøfster. Fik vi nogensinde vist den der burger, han brændte på? Ja. Og ja. Den kom på, ja. Det er også den, jeg tænkte på som thumbnail til, hvis han skulle være med. Og igen... Det er ikke for at drille dig med den, Pete, det er bare, du skulle lave en 3-4 burger, og så den ikke lige, at den ikke lige fanger øjet, den der, altså lige, altså jeg kunne forstå, hvis der var noget inde i burger, eller under burger. Man må have været en tur i Bilka, eller et eller andet, mens han sendte den der ud i køkkenet. Jeg tror, han stod nok og tænkte på patter, tror jeg. Ja, det kan også godt være det. Det håber jeg, han gør. Når vi snakker om White Pete og thumbnail, så er det der uden tvivl ham, der står, eller sidder ned med de der 5 kokker, der står bag ved ham. I den der couch, i den der casting couch. jeg kan godt lide det, nu du fanger. Så kunne vi skifte. Mig og Tobes bliver foran. Tobe, han snakker om, at det skulle være den der grillede burger. Det er sådan, hvad fanden har det med? Eller så vil vi bare skifte Basims hoved ud med den grillede burger. Jeg skal ikke udtale mig om noget, som helst Basim har lavet. Nej, det tør jeg heller ikke. Så bliver jeg kraftedeme stukket ned. Det tør jeg ikke, det er farligt. Jeg var faktisk lige inde sådan med lidt mellemrum, så ind og se alle de der programmer, der ligger med ham inde på DR. Fandme imponerende, hvad de gør der til smukfest. Altså, man kan så til gengæld også godt se, at han har svært ved at holde niveauet. Altså, han har svært ved, at alt ikke skal ligge perfekt, når man laver mad til 1800 mennesker. Men det kører fandme som smurt dernede. Yep. Og de pizza, hans brødre laver, ser så også god ud. Han har pizzeria i Thisted. Yes. Sana Pizzeria Thisted. Er det godt?
Ja, det er okay. Det er en tyrkerpizza. Ja, det var meget godt nok, siden de skal gratis reklame her. Det var godt lavet. Men undskyld mig, og vi sidder og hører det i bilen, og simpelthen sådan, ej, hvad der galt med radioen? Der er ikke noget galt med radioen, skal den. Speaking of which, så snakker vi lidt om, noget nej, meget her. Nej, men så skal vi godt nok til at blive mange ting ud af, hvis det er, vi ikke må nævne navn på noget som helst. Men bare smag det først. Vi vil gerne nævne navn på ting. Vi har nævnt mange ting, vi ikke har smagt før. Nå, du spørger dig, om det er godt der, alt muligt. Og lave reklame for dem. Han sagde bare... Men Robert, du har jo smagt det, har du ikke? Jeg har ikke sagt noget. Nå, jeg var nede og smagte den der. Nu kan vi godt... Plantebøgeren. Jeg var nede og... Flæskebøgeren. Flæskestegsbøgeren nede ved Morten, nede ved... Christmas pop-up nede på street food. Bum. Har du smagt den? Nej. Nå, så er det godt, du kan snakke så meget om den. Kæft, du er en god ven, du ikke støtter ham, hva'? Ja. Jeg har faktisk skrevet meget med Morten, at jeg gerne vil ned og smage den. Jeg har bare ikke haft tid. Er den god så? Jeg siger god, bare ligesom chef, jeg har ikke haft tid. Er den god? Jeg har ikke haft tid. Nu kan jeg sige, jeg har aldrig smagt en flæskesteg sandwich før. Skal jeg fortælle kriterierne om en god flæskesteg? Ja. Og så kan du sige ja. Der er to rigtig store problemer, og to mindre problemer. De første to store problemer, det er, at den bliver for sharpet. Det er, fordi de tit bruger rødkål og så videre, så når bunden den bliver for sharpet. Det er tit et problem, når man får en flæskesteg sandwich. Røvkål. Ja, røvkål, eller hvad fanden det nu er, mayo og alt muligt. Det andet problem, det er, at sværen ikke er sprød. Det er de to store problemer. Så er der to små problemer. Det ene lille problem, det er, hvis... den skulle jo komme, I ved det. Det ene problem, det er, hvis der er brusk i flæskestegen, altså at man har brugt ribbensteg, og så ikke skåret det fra. Og det... Det andet lille problem, der er, det er, hvis den er for stor. En ribben sandwich må faktisk helst ikke være for stor, fordi så bliver det en meget, meget træls oplevelse. Så der er to store issues, to små issues. Okay. Var den shabbet? Så starter vi shabbet? Den var shabbet, men jeg tror faktisk ikke, den ville være shabbet, hvis jeg spiste den, for jeg tog den med hjem. Så det vil sige, at den har noget at ligge i bilen fra byen. I sovs. I sovs. Når der er sovs i burgeren? Ja, sovs i burgeren. Nå, okay. Jamen, jeg kan høre, at Tobes ved alt om. Ja, for jeg har smagt den rigtig meget, ikke? Hold nu, mand. Jeg har så billeder fra Robert. Ja, der var sovs i, så den var lidt sharpet i bunden. Det indrømmer jeg gerne. Men det tror jeg ikke, det vil være, hvis man spiser derinde. Fordi de laver den faktisk ret hurtigt. Det er heller ikke den rigtige sharpet. Den rigtige sharpet, det der med, når du har en bund, så putter de mayo på, så putter de rødkål på, så putter de steg på. Så når man presser den sammen, så er det der hvede, der er i rødkålen. Det er det, der bliver sharpet. Hvis der er sovs i, så kan man sige, så er den jo sovs i sharpet, og så er den bare greasy. Ja, og den, jeg vil sige, den smagte fandme godt. Ja, skønt. Sværen, de var sprøde. Bum. Og jeg vil sige, en menu dernede, hvor du får, at der var rimelig stor, der var alligevel sådan her. Mm. Det var god størrelse. Den, og så noget sides, hvor det var almindelige franske kartofler, og så sprødsvær, eller hvad det hedder? Flæskesvær, det var det hed. Mm. Og så en risalamang. 85 kroner, altså 80-85 kroner. Ja, 85 kroner, det er ligesom en fucking blendeburger. Det var, og jeg vil sige, det hele... Jeg spiser ikke chipsene. Det indrømmer jeg gerne. Det var... Jeg tror ikke, det var noget hjemmelavet. Jeg ved det ikke. Det var chips. Ja. Men risalamangen og flæskestegsburgeren. Den er thumbs up herfra. Nu skal vi da have sådan en. Der var svær på stegen i burgeren. Så yes, der var både svær ved siden af og svær i burgeren. Yes. Ja. Og uden tvivl, dem der var i burgeren, de var bedst, fordi... Det er jo klart. Det er ikke flæskesvær på sådan. Præcis. Nej. Det skal vi ned og prøve. Ja, det kan være med anbefales. Ja. Så Christmas pop-up, street food Aarhus, go. Ja, hvis I vil have det som takeaway, så giver Morten rabatkode. Speaking of takeaway. What? Det fik jeg ikke. Ringer du ikke bare til Morten, så du skulle ned? Jeg skrev til ham, men han svarede ikke, han er travlt. Sjovt. Nå, speaking of pop-up, det bliver jeg nødt til at komme ud med det her. Efter vores sidste anmeldelse, eller efter vores sidste breaking news af vores egen cook. Du udlægge det for mig, jeg skal have det på onsdag. Ja, vores egen cook. Angående, at vi har fået den nye Subway her i år, som er takeaway. Så tænkte mig, Robert, det skal vi sgu lige prøve. Ja da. Det skal vi lige prøve. Jeg skal have det på onsdag. Ja, og det skal du glæde dig til. Held og lykke. Vi prøvede det ikke. Vi ville bare bestille det inden, og der skulle du så være på, det skal enten være på Bold, eller Hungry, eller Just Eat. Ja, hvad fanden, Det nu hedder nu, eller. For man kan ikke køre ned og hente dem. Og møde op. Hvilket okay, fair nok. Det er okay, det går nok. Så er vi ind og bestille på deres hjemmeside. Der bestiller vi så en footlong. Og hvad? Og du skulle vælge chips eller en cookie. Og så en solovand. Du kunne ikke bare vælge bare en sandwich. Nej.
Og det kostede, hvor meget, Robert? Var det 119 eller sådan noget, det løb op i? Jo, mere end det, mener jeg. Ja, måske 130. Ja, det mener jeg også, det var. For en menu. For en long feed med... Long, ja, long, altså for long. Og noget drik. Ja, det synes jeg er lidt dyrt. Det kan godt være Subway godt, men det er ikke lige 130 kroner værd. Per mand? Ja, ja, per mand. Det er jo per mand. Ja, iskold. Nå, ja, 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 men jeg synes stadig, det tror jeg, tror det er for svært. Så I ikke bestille alligevel? Nej, det jeg går bestiller vi. Ikke. Det går heller ikke. For de fleste var sådan lidt, nej, jeg vidste ikke lige, så fuck det, jeg går ind og bestiller, fordi jeg skal have en Subway, indtil jeg vil kasse 129 kroner og sådan noget. Hvad koster det i leverance? 30 kroner. Det er som om, der er stor mystik om den her nye Subway. Jamen, det giver ingen mening. Det er også mærkeligt. Jeg kan lige godt sige til jer, luk ned. Jeg tror ikke, det kommer... Jeg tror, hvis vi skal have en Subway, så tror jeg, det skal skynde jer, for jeg tror ikke, jeg tror sgu ikke, de har kapital nok til at have det kørende meget længe. Hvorfor? De skal kun have en til at stå der. Ja, du skal stadig en til at stå der, og jeg tror sgu ikke, der er nogen rigtig mange, der bestiller den. Det kan du ikke. Altså, I ville jo gøre det, hvis ikke det var, fordi I var nære. Jamen, altså, nej, ikke, det er ikke mere at være nær, det er bare mere at være magi for en sandwich. Så kan man lige så godt tage på Babylon. Sådan har jeg det jo ikke. Sådan har jeg det ikke. Jeg vil godt give mere for en bedre sandwich, end det jeg kan få. Men det vil sige, en Subway er den bedre end Babylon? Ja, ja, helt sikkert. Okay. Hvis det er det, jeg har lyst til. Altså, ja, hvis jeg har lyst til en Subway. Ja, ja. Okay. Altså, jeg er iskold, det ved jeg også godt. Hvis jeg har lyst til det, så køber jeg det. Ja, men det er også enig med dem. Jeg synes bare... Og det, der tror jeg, Subway er meget mere, det er det, jeg har lyst til, jeg køber det. Altså. Det tror jeg også. Men det er jo det samme med den planteburger til 85, ikke? Det er jo lige det, du har lyst til. Vi spænding til næste afsnit, så når du har fået ja, Subway. Men det har lillemor planlagt, at vi skal bestille det. Vi skal til Nørre Vosborg på noget spa, noget gourmet, noget her onsdag til torsdag. Så tager vi sådan en med i bilen. Det lyder da hyggeligt. Det lyder fantastisk. Ja. Hvor siger I skal ind? Nørre Vosborg hedder det. Det ligger ude ved Vim, Holstebro. Nå. Der er en eller anden kok, der... Vesterhav. Ja. Robert, det er faktisk, at vi kører til Vejle en dag, så må vi købe en Subway dernede. Det er billigere. Ja, ingen løgn, det er det jo. Billigere at køre til Vejle. Det skulle være billigere. Ikke i Astræeren. Nej, ikke i Astræeren. Nej, du kan ikke være med på noget som helst. Det er dyrere at køre herud fra midtbyen af. Nej, nej. Og der er 2 kilometer. Ho. Men er det vel... Men det er vi enige om, det er de 30... Altså, varerne koster det samme, som vi plejer. Det er de 30 kroner, I ikke vil betale. Nej, længe siden jeg har været på Subway, så aner jeg ikke, hvad det koster. No. Hvis du sammenligner med Sunset, det er jo så er omkring næsten 100 kroner. Han gider ikke at chips og smok her og noget at drikke. Hvad koster normalt Subway? Kan du har været på Subway sidst. Ja, igen. I kender mig. Jeg kigger aldrig på, hvad det koster. Nej, det er rigtigt. Jeg skal bare have den. Nå, vi har den sidste ting fra White Pete. Går I op i bæredygtighed? Altså, som jeg kan bære mig selv, eller hvad? Det... Jeg går op i min ben, de kan være mig. Ja, det er også meget. Ja. Hvis der er noget, der jeg kan... Jeg tror ikke, jeg snakker om det der med genbrug... Det er bare, om man går op i bæredygtighed, den er bare sådan lidt... Jamen, hvad er bæredygtighed? Jamen, bæredygtighed, det er jo, at hvis du sætter et... Altså, at det, du tager fra naturen, der giver du det dobbelt tilbage. Det gør jeg ikke. Altså, hvis du sætter et fodaftryk, så fjerner man det selv. Så skal man nok ikke kigge på, hvad bil jeg kører i lige for tiden, fordi der er jeg i hvert fald minus rigtig meget. Jeg går mere op i smag, end jeg går op i bæredygtighed. Når det kommer til madvarer. Jeg vil så sige, jeg tror, Chris han går meget op i bæredygtighed. Jeg tror, han renser alt. Jeg tror ikke, der er noget, der går til spil. Der er ikke, altså, den skraldespand der, den bliver kun tømt en gang om ugen oppe ved ham, og det er som regel bare pap der i, for det er i hvert fald ikke et madrest. Åh, det ligger lidt. Der lå nogle appelsinskralder i dag. Appelsinskralder, men det er jo faktisk sådan, altså appelsinskralder, at man ikke laver det til juice, eller man ikke sylter det til marmelade eller sådan noget. Det er jo bæredygtighed, at du bruger hele din råvarer, det er bæredygtighed. Kan man lave juice og appelsinskralder? Selvfølgelig kan du sgu det. Så vil jeg faktisk gerne sige noget til White Pete. Det er jeg ikke kompetence til. Nej, jeg heller ikke. Ingen idé om, hvordan i alverden jeg skulle men gøre det. Men du er faktisk en lille smule bæredygtig anlagt, men det er så fordi, du er nærig. Men du køber jo aldrig mere end det, du skal bruge af madvarer. Du har faktisk ofte et meget, meget tomt køleskab. Ja, det er pænke op til forældrene og spiser. Det er jo, fordi jeg aldrig har noget i køleskabet. Ja, men du ved, der er mange, de køber ting, de aldrig får spist. Eller, jamen, det er rigtigt nok. Jeg køber kun det, som jeg vil have. Så ja. Jeg så måske handler lidt flere gange om ugen. Det er fair nok. Det er også, fordi jeg er meget besværlig med mad. Jeg ved aldrig, hvad jeg vil have. Nej. Og når man er en person og laver mad til en selv, så er det også bare sådan lidt... Forresten, det var bare en lille hint, Robert er stadig på datingmarkedet, leder stadig efter den rigtige... Så hvis I interesserer det ud, så skriv lige... I kan bare sende en besked... Slide, med guldplade. Slide into his DMs, Robert Snyder. Slide into his DMs, ja.
Nej, I skal ikke skrive til legekammeraterne. Nej, jeg skriver det er ikke altid Chris, han lige husker at svare igen. Nej, og slet ikke, hvis de skriver, skrive hvis de skriver til Robert, så skal de skrive direkte til Robert. I får fat i Roberts folk. Han tager gerne mod nu. Forfærdelig mine folk, der forsøger. Jo, altså i forretningen, der går jeg selvfølgelig op i bæredygtighed, men det er fordi, at det er der, hvor du kan gøre den største forskel. Altså, ja. Men også bare for at have et ordentligt arbejdsmiljø i de ting, altså, man gør. Det første, man oplever bæredygtighed hos jer, det er jo egentlig jeres snacks i de der små skole. Ja, det er bare hvor der rester fra kartoffelvandet og de der rugbrøds... Undskyld mig, hvad? Undskyld, jeg sidder og spiser affald i munden. Det tror du ikke om mange gange. Ja, nej, nej. Det er en Chris, du er affald. Ja, det er. Du er skraldespand. Ja, det er. Ja, det er jo et godt eksempel på det. Ja, ja fedt. Men det er jo fordi bæredygtighed i restaurationsbranchen, det handler også om økonomi. Altså jo mere du kan få ud af en vare, du har købt en gang, jo bedre er det jo. Ja, ja, ja. Uden tvivl. Så. Det er selvfølgelig ikke. Så ja, lidt tror jeg svaret for legekammeraterne. Ikke så meget, når det kommer til biler, men... altså den der bæredygtighed... Men der er jo heller ikke rigtig nogen af, der er nogen svin, altså, synes jeg. Det du kender. Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg heller ikke. Altså, jeg er svin, når jeg kører rundt i min bil, eller så passer jeg bare mig selv. Der er du også nok svin for os alle fire, hedder. Nej. Prøv her, hvis du kunne, så er du også. Men jeg kører op til en 100, så jeg får den reneste forbrænding. Jeg gider bare ikke smide penge ud. Nej, men det, men det må da egentlig også have været dyrt at køre de der traktorer der. Ja, speakerne og traktorer der, det må da finde. Nå, det er en lille konvoj, vi havde. Er det kørepenge? Kan de smide det på landbruget som kørepenge? Det har haft det med den bedste demonstration, vi har haft nogensinde i Danmark. Jeg synes, det var i orden. Jamen, der er ikke nogen, der ligger sig imellem. Enten så hader man dem, eller så elsker man dem. Mm. Ja. Jeg synes, det er sådan, en demonstration fint. Skal være. Ja. Ja. Og der er garanteret mange københavnske børn, de har aldrig set en traktor før. Det er nok ret i. Det har de nu. De traktorer, jeg så, der var bare ikke dem, der var kørende der. Hold kæft, mand. Det der, det var jo fandme mere rumskib. Det var altså, fuck, mand. Nogle af dem, de var vilde. Det var det nye moderne. Det var 2020-modellerne. Det var faktisk bare en fald... Geils reklame for at se vores nye traktor. Ja, hold da kæft. Se, det går godt i landbruget. Jeg tror, der er rigtig mange fra John Deere og Færger og sådan noget, der bare sagde, prøv at ved det hvad, skal du også sådan en demonstration der? Kom lige ind forbi, du kan lige flå lunde den her på dag eller to. Det var så nok ikke dem, der satte de der nazi-billeder op af Mette Frederiksen. Wow, det så du ikke, eller hvad? Nej, det var nede i Sønderjylland. Ja, ja, der kørte de rundt der med sådan nogle 3-4,5 meter lange skilte, der var 2 meter høje med et eller andet billede taget fra en eller anden nazi-samling. Men det var og så er de lige, når jeg får lov at snakke færdigt, så er de taget hovedet af en af de der, og så satte Mette Frederiksens hoved på. Og så stod der et eller andet med, at hvis Mette F. var Hitlers datter, ville han være stolt. Og det er også sådan lidt, du ved, demonstration, rød og blå og sådan noget. Jo, men nazi. Ja. Det er ikke sjovt. Bare fordi der er en dum person, der laver sådan et billede der, som så vi også har taget, så går det jo ikke ud over alle de stakkels lande. Jo, det er ligesom i nattelivet. Men der det var jo ikke kun Mette Frederiksen, der var ballade, på. Pernille Skipper var også på, og hende der fra SF, hvad fanden hedder, hun hedder Pia Dyr Olsen, hun var også på. Nå, men jeg synes, at de er alle sammen nogle fucking cons. Mm. Altså, hvis vi snakker udenom demonstrationen, hvis Chris han lige pludselig stiller sig op ved siden af og hejler ude på gågaden, så er det mit ansvar som menneske at sige, det der, det skulle lade være med. Altså brækker din ben. Så at en idiot i en traktor, han kører med den der, det undskylder ikke de andre idioter for at være passiv. Ja. Og så var der alle de der, igen, jeg er ikke for eller imod demonstrationen, og så står de, tusindvis af tosser nede på Rådhuspladsen uden mundbind på. Det var på Rådhuspladsen. Det er for lige snart din demonstration, så behøver de ikke have mundbind på. Jeg synes også, det er lidt plat. Nej, men det er bare dumt. Corona, ikke? Det var lidt plat at ikke have mundbind på. Ja, men når der er demonstration, så smitter corona ikke. Det må I snart til at forstå. Smitter heller ikke inden kl. 22. Nej, Chris. Så smitter corona, hvis du putter fingeren op. Jeg har blevet tjekket, så det gør det ikke. For corona? Ja. Det er vildt. Nu hører jeg, at alle de... Giver du en skum? Inden vi ser der, må jeg så sige, det med demonstrationer, det er jo ligesom, hvis der går, altså, de sidste mange weekender, eller hvad hedder det, fredag, har der været tæt pakket der på vej hjem fra arbejde, ned ad strøget. Der er jo endnu flere mennesker samlet, de går heller ikke med munden på den anden ikke sammen. Ikke det samme. Hvornår siger du? Når jeg tager hjem fra arbejde. Ikke det samme. Altså sådan om fredagen? Ja, altså ikke lige fredags, men altså andre fredag. Det er også det, jeg sagde længere tilbage. Ikke det samme. Det er det vel, de er udenfor. Nej, det er ikke det samme. De er vel udenfor. Det er ikke det samme. Det er ikke det samme. Fandme smart, dem der sagde, at vi skal sådan tæt på, som fødder de fletter ind i det nu. Ja, fletter okay, hold op. Jeg synes, det er smart. Jeg synes, det ser godt ud. Jeg synes, det er pisse godt ud. Jeg har taget junglebukser på, bare fordi I ikke kan se det. Jeg sidder i boxshorts. Jeg sidder nøgen. Sidder med jav tusind men nej, det er overhovedet ikke det samme. Det er altså, om de mødes i gågaden,
om folk de går i gågaden eller mødes til en demonstration, det er ikke det samme. Hvad er forskel? Ja, at demonstrationen mødes. Nå, det er, de det sidder er, derhjemme det er, og planlægger at mødes et sted, okay, uden mundbind og stå tæt op ad hinanden. Det er jo ikke fordi alle dem i gågaden, de bliver enige, nu skal vi gå til højre og venstre alle sammen. Jeg er godt med på, at rent smittemæssigt, så er det det samme. Men der er forskel på, om du selvmotiverende deltager i noget, hvor der ikke er. Altså, det er lidt jeg, synes, du, det, jeg kunne jo have gået i gågaden og have glemt min mundbind. Det ville jo have klædt dem lige at have et fucking mundbind på. Ja. Jamen også, ligesom, også bare for at være seriøs. Ja, for fordi deres demonstration er jo, seriøs. Deres demonstration var super flot lavet og super godt organiseret. Jeg tænker sådan lidt, kan man så godt lave en demonstration på en natklub? Nu skal dig og Claus Gren ikke få for mange gode idéer. Ja. Mig og Claus Gren. Men det er jo bare... Det var Claus Gren, der lagde det op på Facebook med... At, han ikke kalder til demonstration torsdag, fredag og lørdag på natklubberne. Samme det natklubber. Der skal ikke være mundbind på. Der må jeg godt ærligt erkende, at Claus, jeg ser ikke så meget af dine updates mere. Han er blevet slettet. Nej, du er ikke blevet slettet over. Nej, overhovedet ikke. Heller ikke blokeret noget som helst. Det er bare... Scroller bare lidt hurtigt igennem. Der kommer lidt for mange. Det er jo desværre blevet et problem for Claus, hvis han ikke laver statusopdatering, så spørger folk, er du død? Det er jo ulempe med at lave rigtig mange. Hvis ja, holder op det her med folk, det. De tror lige pludselig, du er død. Det er ulempe med det. Det er ligesom, hvis vi holder op med at lave legekammerater, så vil folk også tænke, der er sket et eller andet. Ja. Men det kommer aldrig til at ske. Ej, det kommer til at ske. Og vi er blevet en opkøb af BBC eller CBB eller et eller andet. Spotify. Eller. Spotify. Nå, men flot demonstration var det der. Ja, det kunne da virkelig også sætte folks pisse i kog. Ja. Så det var specielt super. Mette Frederiksen og alle de andre, de var jo forarvet over, at Inger Støjberg, hun sagde, dræn sumpen, drain the swamp, så siger de, hvad er det for noget Trump-retorik? Så er der bare, jeg lige vil sige, det er der altså folk, der har brugt det udtryk, før var noget Donald Trump. Hvad er det for en sump, der skal drænes? Det er fordi, de siger, at de bruger for mange penge, de køber politikerne, det er det, de mener. Politikerne er købt. No. Det er også rigtig meget snak om det der med, for eksempel med tobaksforbud og tobakafgifter. Længe leve lobbyismen. Lige præcis. At det, tobakindustrien har doneret rigtig mange penge til forskellige partier gennem de mange år. Så det er derfor, der er ikke rigtig mange, der vil røre dem. Dem og alkohol. Der er ikke rigtig mange... Det vil ligge til, at der ikke er helt stærkt. Men der er smurt godt, kører godt. Jo, præcis. Lige præcis. Robert Wiley kom ind i landet på sigt, der var nogen, der lige tog lidt håndhæver under bordet, der tilbage i 80'erne. Jeg har faktisk heller ikke landet, så vi sidder ikke i... Du er ham den anden Robert Schneider. Ja. Du er ham sangeren. Ja, ja, præcis. Præcis. Ja. Og vi sidder ikke i Højbjerg. Vi er... Hvad fanden er Højbjerg? Men hvad lige om, jeg hørte lige Champion på vej hoved, eller på vej, hvor fanden hørte det? I går, tror jeg. Champion. Med Jon ja, nej, ikke Stejpan Jon. Den der, du har lavet. Har jeg lavet en, der hedder Champion? Nej, noget i den, du har. Champion? Angel? Check den ud. Nej, ikke Angel, den er rimelig godt styr på, kan man sige. Nå? Et eller andet Champion. Jeg bliver ved med at kalde den Champion. Har I flere kameller derovre? Kameller. Vi skal faktisk fundet et navn til den nye. Ja, vi har jo ikke rigtig fået lov at høre den færdig over for USA, efter den er blevet fitlet med at det er fordi, vi egentlig ikke har haft mulighed for at præsentere den, men jeg tænker, at den bliver afspillet i slutningen af den her. Så er det ikke en julegave. Er det ikke en julegave? Nej, det er jo dagen før dagen. Dagen, du ved. Jamen, skal det være en julegave, at de hører den, eller? Nej, det skulle være, at vi har spillet. Du har 100.000. Du er 2 uger bagud, altså. Det er derfor, kun en uge. Det er derfor, jeg tænker. Ellers så kan vi få den i starten. Så har jeg måske hørt den allerede. Du tog faktisk total røven på mig sidste uge. Gør jeg det? Ja, da vi sad her. Nå. Hvor du sagde, på næste søndag, så ser I vores adventskalender. Så jeg hele tiden gået og troet hele ugen. I sidste uge har jeg troet, at... Vi kom ud af jeg troede, at i går det var første i advent. Sorry. Der bliver jeg fandme snydt. Det går du. Jeg er stresset bare over de fucking adventskaver. Ja, du har en uge mere at køre på, som man siger. Nu er jo færdig. Nu er det jo foran, så heldigvis. Du så ja. Tænk, så er det overstået, chef. Så lad os, høre den her bagefter, og så lad os få givet den navn. Så finder vi på navn. Vi kan også bare komme med nogle navn nu her. Hvad skal det være? Skal det være? Ej, men jeg tænker også folket derude. Kom med nogle navn. Et eller andet. Den med horn. Eventuelt... hvad hedder det? Horn på latin. Fordi der skal også laves et cover, jo. Nå, nu har du ikke din genbog til at lave det med. Jo. Jeg kan godt skrive til hende, hvis det var, men jeg tænkte, vi kan også prøve noget nyt. Altså, det sidste her, det er jo ret Miami Vice. Ja. Kom nu. Det er jo... Går nu. Det er jo horn på dyr. Går nu. Det er på latin.
Ja, men jeg tror, det er dyrehorn. De har ikke fanget mig, det der, det må jeg sige. Hvordan, hvordan vil du skrive horn? Jeg vil skrive blæseinstrument. Det tror jeg ikke, det har på læsning. Trumpet. Ej, der er altså ikke trompet i, men fanden er. Ja, det er jo også fedt. Blæse. Ej, så lyder han kraftigt, som om han laver pizza. Okay, nej, okay, okay. Ja, det er godt, at den der nummer 10, den der Ildo der. Ildo. Med ekstra kø på og ost. Solis var et godt navn. Solis var et super godt navn. Ja. Det var, jeg synes faktisk, det var super. Det, så har vi lige... vi har den i baghovedet. Jamen, vi går lige ned og hører den bagefter. Så har vi lige noget at tænke over. Musikorona. Musikorona. Jo, men det skal også være noget folk kan stave til for helvede. Ja. Jamen, det skal være enkelt. Corona-horn. Jeg så synes, den der første var corny. Og Chris, han er blevet frataget af ansvar som navn. Kan du ikke bare slukke hans mikrofon? Jo. Nu er han gået helt udskudt. Corny. Det synes jeg var fedt. Ej, det går galt, ja. Det finder jeg. Jeg er blevet helt fascineret af at se ham der, der laver alle Busta Rhymes beats og alle der. Ham der ryger joints og spiller klaver. Timberland. Nej, Scotch. Ja. Scott. Fuck, han er fed. Ja. Shit, han er fed. Han har jo stået bag cirka 90% af alt. Jeg kan godt lide den måde, han bare sidder helt tilbage på bare sådan. Og har sit eget weed virksomhed. Weed. Har det ikke alle sammen det i USA efterhånden? Jo, han er det fed. Jamen, Timberland, der kan du altid høre det i Timberland. Jamen, ikke at det gør noget, men han laver bare alt. Det var faktisk ligesom det der, du viste mig med Timberlake. Ja, det var sådan Timberlake. Ja. Sådan en podcast, ja. hvor de var inde og snakke om forskellige numre, og hvordan det kom frem, og det var faktisk meget fedt. Det var, at vi skulle have en musiker med. Vi kunne snakke om sådan noget, en kendt musiker, og snakke om, hvordan de numre, de opstod. Det kunne være mega fedt. Ja da. Hvis I kender nogle musikere derude, som I synes, vi gerne vil have i studiet, så skal vi nok prøve at skrive til dem og se, om de kan ignorere os i deres DM. Vi kan jo ikke invitere nogen, før man har haft Fiskeekspressen på besøg. Men jamen, er de, hører, er de stadig det nummer, i live? Det kom til live. Ej, er de stadig i live? Døde. Det er nok ret. Tjek deres Wikipedia. Tror du, de har sådan en? Ej, så den første gæst, vi gør, det er White Pete. Ja, okay. Jamen, jeg tænker bare, strømmer det. Er jamen, kan der jo sådan noget... Vi har jo haft den første gæst, kan man sige. Ja, Marcel eller hvad? Ja. Er der flere karameller? Han er også musiker. Er der flere karameller? Føler du dig ignoreret, Chris? Nej, på ingen måde. Er nogen, der siger noget? Ja, det er fint, det er fint. Fik du en Ferrero Rocher? Ferrero Rocher? Og det er der. Eller... Du kommer ikke hjem. Ej, det er de hvide, de er klamme. Ja, jeg kan ikke lide. Nej, det var en Raffaello. Det er derfor, de ligger her. De har ikke en Wikipedia. Der kan du opnå? De er ikke en Wikipedia. Men de bliver spillet på P3 en gang imellem. De er der på, de er på Facebook. Hver fredag. Der er det tror jeg ikke lige er den samme Fiskeekspress, det her. Men det må lige høre. Hvis nogen af jer kender dem nu. Og du begynder jo også. Og jeg var hikke i stedet for. Det kunne også være sjovt at få Anna på besøg. Hende for Anna Lotte? Nej. Hina. Min Anna. Nå ja, det kunne... Jo, det kunne være meget sjovt. Du har satan med mange svar på hun har det kraftedeme vildt. Så prøv at forestille mig op i hans hoved. Der er fest og farve. Ja, nej, jo, ja, yeah, fest, woohoo! Ah, træls. det kunne da være super fedt. Anna, hun trænger til kærlighed. Hvad, havde Tobias ikke nok, eller hvad? Havde hun ikke været på date på den, da hun var på date, da hun var hos mig. Hej, det var en kammerat. Prøv lige at se. Nu lysner han lidt op her. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har sagt, Tobi er den eneste her, der må date noget af mit personale. Jeg har det helt roligt med det, altså. I er helt op og kører dig i Chris altid. Hvorfor er du så rød i hovedet? Jeg er ikke rød i hovedet. Det kan du da lave. Prøv at hvis noget mig... Bare begynder at kvinde. Bare hjertet. Hvis mig råber, der er noget, vi er, så er det ikke op at køre. Op at køre? Over hvad? Har vi ellers noget på bedingen? Har vi nogle nyheder? Hvad laver du siden døren, der skal lukkes nu? Hvad er hun det? Ja, altså... Hun er der stadigvæk. Der var alkoholfri weekend. Hvad siger du? Der var alkoholfri weekend. Ikke for mig. Hvad snakker du om, mand? Har du drukket? Nå, den her weekend? Nej, der har jeg ikke drukket. Jeg har heller ikke. Ej, jo, lidt har jeg. Ej, okay, satans. Det har jeg ikke. Der har du... Jeg har alkohol weekend, men... Men lidt squeeze af corona. Eller frygt for. Chris, der er ingen, der forstår, hvad fuck du siger. Har du drukket alkohol i weekenden? Har du drukket corona, siger du? Du har holdt alkohol i weekenden. En twist af corona, som det ikke var der alligevel. Jeg var lige lidt betestet for corona. Det får holdt feberen ned, så bliver nødt til okay, at drikke. Okay, hvis der er nogen fra John Holm, der kan oversætte, hvad Chris han siger.
Jeg fatter det. I er hermed hyret til at skrive undertekster til Alkohol Weekend. Man skal have sådan en tegnsprog nede i bunden, sådan en lille billede. Alkohol Free Weekend, jeg kan ikke snakke. Yeah. Nej, det er det, jeg siger, fordi du siger Alkohol Weekend, så skat. Alkohol Free Weekend. Nej, det sagde du først lige før. Og før, ja, der sagde du bare Alkohol Free Alkohol Weekend. Men det var den weekend, der lige har været. Men når de hører den her, så er det jo en helt anden weekend. Ja, det er så rigtigt. Skal vi så drikke weekenden? Hvad skal ske i weekenden? Jeg skal til fødselsdag. Jeg skal også til fødselsdag. Hvor skal vi til fødselsdag hen? John Holm. For mig. Aarhus. Nå ja, du tager afsted her på onsdag. Jeg smutter på John Holm. Laver du en lille vlog, eller hvad? Du kan bare godt. Så vlogmonster med? Nej, jeg har meget vlogmonster. Han har sin egen vlogmonster. Det er mit vlog. Jamen det er altså... Jeg laver en vlog. Det vil jeg gerne lave. Fedt, mand. Hvad skal du, Tobi? Jamen, jeg tror, jeg skal... Jeg har ikke nogen fast bag. Jeg tror, jeg skal hygge lidt med mine søskende. Far og, eller stefar og mor kommer ned og holder ferie i Aarhus en hel uge. Og de skal så til julefrokost om lørdagen på teaterbodegaen sammen med min far og stedmor. Nogle af deres fælles venner. Nå. Du er bare ikke over 10. Jo, de skal være der. Var der ikke plads nede ved Karin, eller hvad? Der var jeg nede i onsdags. Nå, men de har booket det for et helt år siden, for de var nemlig dernede den samme dato sidste år også. Var det godt for Karin? De skal være der klokken 6, og så bliver de selvfølgelig vippet ud klokken 10. Det er 6 timer, og det er også rigeligt. Ja, det tror jeg. Sidste gang, der var de brølstive, da de kom hjem. Det lød sgu da hyggeligt. Nej, det var så godt nede ved Karin. Igen? Ja. Det er det bare. Jeg var nede sammen med formanden og viceformanden af vinklubben Danmark. Nej, det er rigtigt, det er sådan, det var. Hold kæft, mand, det var godt. Jeg skulle bare ikke have taget den kammerbærfri. Hva? Ja. Gik det galt der? Er der for meget flaske nu? Ja, det må jeg nok erkende. Kan man det? Og så tog vi på plan B og fik, som åbenbart er en vinbar. Jeg vidste ikke det. Og der var det er bare ikke noget vin. Hva? Det ved jeg. Jeg ved heller ikke helt, hvordan konceptet det fungerer. Vinbar uden vin. Det forstår jeg ikke, hvordan. Vi kan godt tænke os en flaske champagne. Det har vi ikke. Nå, okay. Okay. Mærkeligt. Ja. Men så med... så tager vi sgu noget hvide begonje. Ja, men der har jeg det her på glas. Ja. Plads. Altså, vi skal have noget ordentligt, ikke? Så vi vil gerne have den der flaske. Men den har jeg ikke. Nå. Så vi vil gerne have en flaske af den der, du tilbyder på glas. Men det har jeg heller ikke. Men hvor kommer glasset så fra? Du får glasset. Men det er fordi, vi har en halv flaske. Men jeg vil gerne have en hel flaske. Men det er jeg ikke sikker på, at jeg har. Nå. Hvad har du? Jamen, den har jeg. Den er bare ikke kold. Så køl den ned, altså. Put den i fryser. Og så er det mest, og det var pisse hyggeligt, det var slet ikke det. Men det mest komiske ved det, det var, da vi kommer. Så sætter de en skål flæsk og svær foran os. Nej, og de rejser garn. Og vi bare var nede og for stik flæsk. Vi stank bare stik fisk på vejene der. Men det var sgu hyggeligt. Det var hyggeligt. Men fik I så noget at drikke? Eller ja, så fik vi endelig den min, der var kølt ned. Ja. Det er håbløst. Det var nyt koncept. Lad mig tjekke det ud. Jamen, lillemor havde gået i skole med en, der var der, så når hun var pisse sød, og hun arbejdede med det, hun havde, men det var bare sådan lidt. Og så hvis I ikke kan lide champagne, så kan I bare tage på plan B, for der er ikke noget champagne. Stiftstidende skriver en artikel om os, fordi vi har så mange champagne. Hva? Ja. Fedt. Jeg skæmmer og læser korrektur på den her i aften. Ej, hvor spændende. Ja. Fedt. Det er en eller anden guide til, hvor man kan få bobler. De kan bare vente sig til dig til, ja, til GV2. Så smager vi det. Der bliver vægge fyldt med bobler. Er det ikke det bedste sted på bobler i Aarhus efterhånden? Jo, det tror jeg. Ja, altså, mange forskellige bobler. Ja. Jeg har altid synes det var godt nede på streetfood, for der kan du få en flaske døds for 500 kroner. Det synes jeg er en fair pris for en rigtig god flaske champagne. Jo, men jeg tænker bare sådan generelt sådan ud high-end og så udvalget. Er det så ikke noget, der er det bedste? Jo, jeg tror, vi er nogen af dem, der har mest lige præcis champagne. Tror jeg, vi er nogen. Vi har over 100 slags. Hvem er så nogen som Frederik Søj? De har også et kæmpe, kæmpe vinkort. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget champagne de har. Ja. Altså, de har champagne, men jeg ved ikke, om hvem der har mest. Vi har i hvert fald de mest eksklusive. Ja. Altså, vi har dem, der er mindst der i verden, men de har også et super godt kort. De har Mokai, Moe, Mom. Nu ved altså, du så meget, Anders, men findes der overhovedet en bar i Danmark, hvor det kun er champagne. Som champagnebar? Ja, sådan en decideret champagnebar, hvor det bare har fået fuld mochafokas. Hvorfor skal du sige det her? Skal vi ikke starte op, eller? Jeg ved, der har været. Jeg ved ikke, om der stadig er. Det er der sikkert også. Du kan bare bippe det ud, hvis det er, du vil gemme idéen, Robert. Nej, jeg tænker, det er det, vi skal starte efter nytår. Nå. Jeg kan stadig bippe den ud, jo. Der er ikke nogen af jer, der har penge for helvede. Vi kan se Chris i døren. Ja, Chris er dørvagt.
Det bliver. Vi har ikke penge til. Tobi kører rundt i jeres træerne og laver reklame. Bare personale med, det har vi ikke råd til. Og så lægger champagne. Hvad siger tiden inden, Robsy? Den siger, vi er der. Tak for i dag. Ja. Jamen tak for i dag, og tak for juleslik. Husk at dingle og twinkle og dingle og bingle. Nej, men hvad skal de? Hvordan kan du blive overrasket her? Jamen, hit the notification bell, like and subscribe. And use the thumbs up, motherfuckers. Du har ikke gjort ind i skærmen, for det er kameraet over der. Så vil sige, at lille mors, det lyder som om, man skal putte den her over et eller andet sted. Hvorfor er du også så sur hver gang? Jeg er ikke sur. Hvorfor er du så aggressiv? Jeg får bare være sej over for dig. Tak for i aften. Tak for i aften. Og pusk. Det er dagen er på. Dagen for dagen. For dagen, du ved. Så enten så har I set vores adventsafsnit, eller så kommer det senere. Ellers så kommer der et link her. Her. Ja. Det gør der jo nok alligevel. Jeg er blevet rigtig god til det. Peace. Ses. Ses.